Velkommen til et eller andet, TV3 Plus. Vi har lige fået en melding om, at der er måske en indbrudstyv her i nabolaget, der vil bryde ind hos dronningen. Dette er den meget vigtig mission. Dette er den pågældende, at der er psykosi i hovedet, skråstreg, sprogspasser. Garanteret også. Nej, det tror jeg smækker. Har du en kommentar til pressen? Nej, jo, altså, jeg er lige på vej over for at røve i mit hus. Hvad er det? Hvad er det for et hus? Han er vist hjernedød. Og stjæle for vores dejlige, grimme dronning Margrethe. Okay, nu angriber jeg. Jeg er død! Den der, der bor her. Hos prinsen af Kina. Okay, har du kommentar? Nej, jo, vi sørger det bedre. Og jeg kan ikke tage dig, før jeg spørger. Han er dum i hovedet. Nej, Se her, hvad fejler du? ingenting interessant. Kig efter de nybegynder, du slår mig i skridtet. Efter de lille nybegynder. Til alle dem, der ikke er 20, I skal kigge efter her. Kom med. Følg efter mig. Se deroppe. Jeg ligger og boller. Okay, han er garanteret også Bjergård. Han er psykosyg i hovedet. Han ligner en bæk. Biltyv! Nu skal han også være biltyv. Oh my god. Han kommer ned til os. Efter ham! What the fuck? Det er politiet! Og så ender Madison. Eller Carlson, hvad han nu hedder. Farvel, og tak for i aften.